Tjuba vi vi. Er du? Sjælt hvad er du? Hvad er det, du har? Sjælt hvad er Han sina Angi, den sina. Du inga var samma jag. Seppi, att ta på mig. Vad är misi? Misi visar nåt jag tänker. Chow. Nu kan Ha? Må jeg ikke komme til dig slags til punkt? Har du noget PC? Hæ? Det er uge, siger. Det er uge. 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 Det Ай, так усета, так усесар, фаму там, а уни по. Ты мне каком байт, си умртато. Рахтарет. Эй. C'est pas l'air pour moi, hein? Oh. Ici! Tu es tombé ici, non, yo! Amma bu karavan uçtuğunak bu. Bunun o filmi kalmışsanı. Kopkanlı şimdi ya da. İşim o şak şaka daha çok. Gittin ağam. Bir de o seviyordu yengir. Tegu yumak bakşı. Tegu yumak bakşı imak. Tässä on ongelma kanoin nokso, tavaru, missä kanoin nokso. Se, sikuva, imakso, se kyllä mahtavaa.
Hvad er det?